Velkommen til Valfords verden. I denne korte video vil vi vise jer nogle af produkterne fra vores katalog. Vi har produceret skovmaskiner siden 1979, og vores produktsortiment er meget bredt. Vi går fra rundsave til de kombinerede maskiner i Continental-serien. Det, vi ser i denne video, er en Continental 750, som kan skære og kløve træstammer op til 75 cm i diameter. Som I kan se, er kløvningen multiple, så selv en meget stor stamme kan reduceres til meget små stykker, klar til at blive brændt. Så går vi videre til den lidt mindre serie, som er Continental 416, der kan skære stammer på 40 cm i diameter. Og så har vi en mellemstor maskine, som er Continental 408 med 48 cm i diameter. Til sidst ser vi på den kombinerede diskmaskine, som hedder Ninja 800. Disken er 80 cm i diameter og kommer ud hydraulisk. Træet føres frem hydraulisk ved hjælp af en Astro-transportør. Maskinen kan kombineres med en kædelæsser, som vi ser i dette tilfælde. Vi går nu videre til den automatiske savmaskine Samurai 700 Expert Automatic. Denne maskine skærer automatisk træstammer eller allerede kløvet træ. Træet føres frem ved hjælp af tyngdekraften, skæres automatisk og læsses derefter ved hjælp af en Astro-transportør. Så har vi Shark 700 Expert, som er en bordsav, der kan skære rundt træ eller allerede kløvet træ. Denne sav er meget praktisk takket være rullerne på bordet og på stammeunderstøtningen. Det 5 meter lange transportbånd forlænges hydraulisk, så operatøren blot skal vippe transportbåndet, og det vil automatisk forlænge sig til den maksimale længde helt af sig selv. Her har vi en brændekløver fra Vario-serien. Som alle Vario brændekløver kan den arbejde i flere positioner. Vi går nu videre til den vandrette træstammekløver Pro 22 OR. Denne maskine arbejder med en hydraulisk læsser og en hydraulisk kive. Til sidst ser vi den lodrette Pro 22 med spil. Takket være spillet kan vi trække træstammerne tæt på kløvningsområdet og derefter bearbejde dem med den store kraft fra den hydrauliske cylinder.